I dag der skal vi spille noget Egg Wars, og vi spiller med Markus. Og så er det mere, så er min tur. Hvad så mit navn er Markus, og i dag så sidder jeg her og spiller sammen med en ny gæst, Frederik Franklin. Markus, de fucking bøs. De går bare hen på Iron Generatoren, så står de bare, okay, det gjorde du så også. Der er link til Frederik i beskrivelsen. Også til Markus. Jeg skal lige tjekke min optagelse, jeg startede. Nej, okay, godt, det er den. Er den ikke? Vent, hvad? Jo, nu virker det. Jeg tror, det virker. Ja. Jeg må håbe. Og jeg spiller Egg Wars. Fordi det kan vi. Ej. Har du opgraderet den der? Ja. Men jeg kommer bare ikke fyrværkeri, når jeg gør det. Det gør du, når jeg gør det. Okay, vi er allerede inde i midten. Er vi? Ja, præcis. Scheisse. Der er også en, der bare står og fucking... Der er en eller anden bøs, der bare har taget guldgeneratoren. Cover du os ikke, eller har du ikke noget til at cover? Jeg kan sagtens cover det 2 sekunder. Ja, vi er allerede oppe på Diamonds, eller jeg er lige på vej op ad trappen. Nu skal jeg lige huske over, hvor jeg kan hente det deroppe. Tag en masse guld, så vi kan cover det med obsidian. Jeg tror, jeg har glemt at starte min. The fuck? Okay, jeg starter lige min igen. Ja, okay. Nu er min sådan spas, sådan så... Jeg kan ikke filme. Okay, fuck, det er nederen. Okay, jeg er ret sikker på, at min den optager. Det må ærligt talt, det er noget rigtig møg, hvis den ikke gør. God YouTuber, mand. Ja, vi er bare professionelle og altså noget pjat der, mand. Totalt prof, mand. Jeg kan godt se, at vi har spillet så mange gange, og vi har bare 1000 followers per second, mand. Seriøst, jeg røg hele vejen ned, mand. Ja, jeg gik derned med vilje og skulle se noget. Ja. Om det var sådan noget med man kunne snyde, som ikke døde. Var det ikke det, du skulle? Jo, præcis. Det var kun det, jeg prøvede på. Jamen, totalt. Okay, lige nu så sparer jeg op til at opgradere vores skud. Ja, jeg tror, jeg går ind til midt lige om lidt. Jeg tager mig lige noget mad og så nogle blocks. Yes, der kom fyrværkeri, der opgraderer. Og mig og Frederik, vi er mega hardcore. Vi er bedre end Saki og Kovacs. Totalt, mand. Vi dør bare hele tiden. Hvad? Nej, hvad er det, jeg taler om? Jeg mener, vi vinder hele tiden. Fuck, jeg vil ikke. Prøv at se, nu kommer jeg lige. Ham der, han er fucking noob. Ham der, han var fucking noob. Fucking noob, mand. Fucking noob. Fucking noob. I det her, der må jeg kun bruge svær, okay? Fucking noob. Ja, jeg har økse. Du er svær. Fuck, du er noob egentlig. Noob. Ja, smooth fucking noob. Jeg må ikke bruge økse i den her. Er du med på det? Eller klarer du det fint? Jeg bruger økse. Fucking orange, mand. Jeg spammer ham. Ja, mand. Fuck, jeg er OP. Jeg var mere OP end dig. Nu skal du fucking dø. Undskyld. Okay. Nej, Sheik han er gået op for at stille sig på guldgeneratoren. Der kommer en over til os. Gør det? Ja, han kommer nu. Bare lige nak ham. Ja. Fuck, hvor godt. Ja, godt. Easy. What the fuck? Der var lige en gul over ved os. Der var en gul, eller hvad? Ja, der var en gul over ved os. Jeg ved ikke hvorfor. Nå. Jeg køber noget mad, så smutter jeg ind til midt igen. Nej, jeg har 21, hvis der er. Nå. Kommer der ikke en, eller hvad? Nej, han var lige over ved os, og så gik han tilbage. Jeg ved sgu ærligt talt ikke, hvad det var, han lavede. Jeg går ud og jeg har lige smidt den blå ud over. Vi er pur på, ikke også? Ja, ja. Nu dør jeg af en rød. Fucking bøs egentlig. Fuck, jeg bøs. Fuck, jeg bøs. Jeg er død. Der kommer en rød. Jeg har dem. Okay, nej, hvor er det her bøs egentlig. Han flygter fra vores side, så jeg løber hen og tager deres æg. Ja, jeg skal nok passe på. Jeg står her og forsøger at få mine ting igen. Shit, what? Hvad er der?
Jamen, jeg lægger bare helt vildt. Okay, hvad skal der ske, når jeg... deres æg er ikke nede på jorden. Det er så pisprovokerende, det der med, det er oppe i træerne. Man skal først løbe op ad den pistrap. Jeg har et halvt hjerte, jeg kommer... Nej! Jeg glemte, de ikke havde bygget hele vejen, så jeg døde. Nu kommer gul kraft i helvede. Gå af helvede til, dit... Nej. Nej, det er noget rigtig lort, det her. Jeg har heldigvis ikke obsidianeret det, men... Du tager ham, eller hvad? Jeg har ham, tror jeg. Det håber jeg på. Okay, han, prøv at se, blokken! Den var næsten smadret. Jeg tror, der kommer flere. Der kommer flere! Okay, vent, han er på vores hold, bøsse! Jeg troede lige, han skulle til at smadre det. Frederik? Hvad? Nej, ikke noget. Fuck, hvad er det, du vil? Skal du bruge noget dejligt i jern? Nej, jeg har. Jeg skal bare bruge et bedre sværd. Og ja, jeg ved godt, det er bedst, hvis man bruger økse. Men det skader så også meget. Jeg skal lige have 2 guld, og så er jeg good to go. Så render jeg ind i midten og skaffer en masse diamantus. Jamen, jeg kommer med ind på midten. Jeg skal bare have nogle guld. Det var det, jeg skal have. Vil du have et? Jeg har 2. Ja, tak. Jeg spiser et golden apple, så løber jeg ind i midten. Har du mad? Ja, jeg har 8. Okay, jeg har 12. Okay, var det rød, der lige blev taget? Nej, det var grøn. Hvad laver du? Jeg går op i midten, jeg ved ikke hvad fanden. Jeg gik efter en blå. Det er en blå, der er på vej hen. Jeg tænkte lige, hvorfor løber du hen mod rød? Er han død? Ja, det var han sgu. Jeg er oppe i sådan en mærkelig tårn, og jern, det er bare bræk. Vi stiller os fuck, bare... det her, det er kompliceret, men jeg kan kraftedeme ikke finde rundt. Nej. Er du Vi død? stiller os bare på diamantgeneratoren. Nej, vi stiller os bare på diamantgeneratoren. Fuck, det er skrald, den er ikke engang opgraderet, den her. Er der ikke andre diamantgeneratorer? Fuck, man. Hvad er der? Nej, i røven, jeg var sådan hak fra at falde ned. Når jeg siger falde ned, så mener jeg falde ned. Hvor er du henne? Her. Ja. Der er da ikke noget deroppe, er der? Nej, der er guldgenerator. Jamen, vi stiller os bare ved den her, kom Frederik. Nej, det er jern, det er bare bræk. Er der ikke flere? Jo, men der kommer nogen lige lidt. Det er lige før jeg opgraderer den her. Ja, det ville jeg sgu også gøre, hvis jeg var dig. Fordi... Jamen, fordi så får andre bare nydelsen af det her. Ja, det kunne du godt ret i, så er det bedre for de andre til at opgradere den. Ja. Men vi skal lige have 5 diamanter, koster det ikke det? Jeg har 3. Det har jeg også. Ja, Okay, jeg døde, der kommer en med fuld jern og sådan noget pjat der, mand. Shit, gør der. Ikke fuld jern, halv jern. Jeg skifter bare. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tror altid, at vi taber den her, ligesom vi plejer at gøre. Ja, personen så mig ikke, jeg løber bare videre. Jeg kører sgu også svær challenge, hvorfor ikke altså? Hallo, jeg skiftede bare ind ved væggen. Personen så mig ikke. Vi kan lige forbi dig. Det var vores teammate. Hallo, vores teammate er på vej til at gå op i døden. Op til ham der bøssen der? Ja. Nå. Okay, nu stiller jeg mig bare lige FK på den der jernhus der. Ja, det er lort. Nej, det er mega godt. Jeg hjælper holdet mega meget med det. Okay, jeg har bare slet ikke nogen blokke, hvad skal der ske? What? Jeg kommer ind lige om 2 sekunder, jeg er bare lige i gang med at lave noget, så hvis vi først er inde ved midten, så kan vi ikke komme tilbage. Ja, vent lige 2 sekunder.
skrald det egentlig. Nå, nu smutter han bare totalt forever alone med mig selv og alt det. Hallo, vidste du godt, vores diamantgenerator, den er i level 3? Og hos os? Ja, hos os. Op i toppen? Ja. Hvad fuck? Jeg tror ikke, jeg har sværd-challenge mere, fordi jeg har 24 stykker af diamant. Tog den bare kørt? Ja. Prøv at komme op og kigge, mand. Pigen, prøv at tage det. Jeg tager det. Jeg kommer op, jeg skal også op og have noget. Og hvis det er så godt deroppe, så gider jeg sgu da ikke have vores egen. Eller gå ind til midten, så det er sgu da ingen grund til det rene spil af... Og vores guld, den skal faktisk også opgraderes helt. Jamen, den opgraderer jeg helt, hvis bare du kommer op. Kommer du? Ja. Jeg er på vej. Det er bare en Okay, fucking... vi gider ikke have sværd-challenge mere, vil vi? Nej. Ej, fuck hende der bøssen, mand. Hun står her bare. Der er 2 hen på besøg, Skal jeg komme ned? Okay, jeg tager ham med min hånd. Vi tager ham. Er det død? Nej. Jo, jeg døde med 32 stykker diamant. Så jeg står heroppe. Jeg slår ham ud over. Okay. Du skal bare sige til, hvis der kommer nogen, så stiller jeg mig hen til ægget. Jeg kan ikke lige ned for... Er du oppe ved diamanten igen? Ja. Hende der pigen, hun går væk, når jeg kommer op for... Vil du ikke også se, om du kan skaffe en til mig? Frederik? Hvad? Vil du ikke også se, om du kan skaffe noget til mig? Hvad fuck hedder det nu? Sådan noget. Det hedder en diaøkse. Sådan der. Og så er der en diamantøkse. Skal jeg bare prøve at gå ud og tage nogen ud? Ja. Jeg prøver at gå hen og slagte grøn. De er alligevel ude. Nej, fuck, så lukker jeg mit Minecraft ned, men hvad skal der ske? Jeg kommer til at klikke Windows. Flot. Lukker det helt ned? Nej, jeg er stadig inde. Okay, godt. Ellers så skal de bukserne, hvis jeg skulle være helt alene. Det er sgu ikke givet. Så som golden apples. Så skal vi jo lige have fuld diagear. Eller fuld jern. Fuck dig. Jeg troede sgu da, vi skulle dele. Okay, Prøv at se, jeg har et stensvær, og så er jeg fuld jerngear. Det er mest skrald ever. Hende der pigen der, hun sagde mig først. Jeg tror, hun er vild med mig. Jeg ser også pænt lækker ud. Prøv at se. For det er lækker egentlig. Jeg er henne på Grøn Sø og bare tager alle deres ting. Er Grøn ikke død? Jo, men det er ikke helt, der mangler en. Jeg overvejer lidt at gå ind til midt bare for at slagte. Jamen, jeg tror, der er en, der står ved diageneratoren. Jeg er ikke sikker. Okay, så det er altså ikke engang bygget eller noget. Rød tager gul ud nu. Okay. De skal lige have held og lykke. Der er ingen på gul sø. Men fjolset, han er alt for langsom. Han skal bare løbe derop. Fucking idiot egentlig. Så jeg bare lige med op til, du ved med op til fejl, så zoomer man bare lige ind over det hele. Kig lige på vores sø, der er en over os. Over os? Hvad skal det sige? Jeg er ved vores æg. Der er ikke nogen. Nå, der! What the fuck? Er det en af vores teammates? Ham der går derover, ja. Men bøssen fatter hvis det... Ja, det er. Men han fatter hvis det ikke, at der er en, der er i gang med at tage... gul er taget ud. Det fatter han ikke. Sådan for ham. Fuck, han var dum, mand. Dope. Hvis ham der kommer herover, jeg slagter ham. Ham der, det er fucking fjols. Nå, jeg går op til vores stiger. Jeg går efter orange, tror jeg. Ja, jeg går efter orange. Okay. Fuck, jeg har slet ikke. Sig til, hvis der kommer nogen herover foran, så er jeg klar til at løbe ned. Jamen, jeg er langt fra vores ø. Godt, der kommer ikke nogen.
Det var ikke vores. Mit liv er som et tv-show. Så hele verden kan se et eller andet. Ja, den synger pigerne hele tiden. Konstant. Er det ikke 20, en diamond øks koster? Jo, den koster 20. Jeg sparer lige op til økse og Og jeg går på GG PvP. hvad? Jeg kan snart komme ind på GG PvP. Ja, du blev jo, ja. Okay, jeg bliver dræbt nu. Kommer der nogen på vores ø? Nej. Du var på orange, eller hvad? Ja. Det er kun os orange, der har vores æg tilbage, det vil sige, de går nok sådan meget snart totalt ind. Okay, jeg fik ham. Hallo, han har fuld iron armor. Hvad skal der ske, for at jeg får ham? Jeg ved ikke. Nu skal jeg ned og have noget guld, og så har jeg sådan set både booty og hvad hedder det, og diamond økse. Skal jeg købe økse eller svær? Økse. Økse. Tænker jeg også, det skader åndssvagt. Så var der en fucking bøs, der tog alt guldet lige foran min næse. Ja, det var der. Bøs. Og Fuck, ja. var det der lige. Mit liv er som et tv-show. Okay, det er noget skidt. Bitches and booties. Jeg dræbte hele grønne team. Skal jeg købe sådan en slowness pil eller en spectral arrow? Køb en spektral arrow. Nej, bare køb normal. Skal jeg købe normal eller slowness? Slowness, bare for at være overpowered. Normal, de skader. Det gør de der andre der også, gør de ikke? Jo, normal skader bare mere. Okay, orange, de er så dumme, de bygger opad. Og de har ikke set mig stå heroppe. De tror stadigvæk, jeg er nede på jorden. Fuck, rød er ved at tage os, Den kan du godt tage. Scheisse, rød er overpowered, mand. Okay, der rød er død. What? Der kommer en! Der er i gang med at tage os, jeg løber op og tager ham. Du har godt nok killstreak lige nu, hva'? Hvad? Du har godt nok killstreak lige nu. Kommer orange kraftet med for at tage os ud, fjols. Fuck, de dumme de er. Der. Fuck, de dumme. Okay, pis, jeg har de obsidianeret deres æg, mand. Døde du lige? Nej, det gør jeg ikke. Nå, Jeg dræbte en. Ej, kom nu. Jeg vil nå at have det her æg. Kom nu. Hvorfor skal de obsidianere deres æg? Hvem er det, der har gjort det? Dit spørgsmål til dig igen, skal jeg købe normal pil eller slowness pil? Normal. Okay. Det tænker jeg også er det bedste. Dem får jeg også flest af. Skal jeg bare gå op til vores æg og bare stå, hvis der kommer nogen og bare nakke alt? Jeg bliver nødt til at Det er kun også orange tilbage. Jeg går bare op til vores æg og står. Hjælp på orange. Hjælp på orange. Skal du have hjælp på orange? Ja, jeg har brug for hjælp. Er du død? Nej, bare skynd dig med en god pickaxe. Ja, okay. Det er sådan lidt lort. Kom. Er du safe lige nu? Hvor lang tid går du, før du dør? Bare skynd dig herhen hurtigst muligt. Jeg skal lige op til Diamond her og hente diamanter. Nej. Dør du? Hallo? Markus? Lige nu har jeg dem. Okay, jeg kommer. Nu, jeg skal lige ned og købe den. Nej, Det ligner vores team har rimelig godt styr på dem.
Ellers gør det ikke noget, hvis du dør, så kommer du bare tilbage, og så giver vi lige op, og så kører vi igen. Hvis en C3 pickaxe, er det fint? Ja, så længe det er bare en diamant pickaxe. Det er det. Det er nok den bedste diamant. Det er den bedste pickaxe, du overhovedet kan få alle sammen. Ja, nu dør jeg. Er du død? Nej. Skal jeg komme over? Ja, tak. Jeg er på vej. Jeg dør. Jeg dør. Skynd dig. Skal jeg løbe derover, eller skal jeg lade være? Bare løb. Okay. Du skal bare løbe hen på de modsatte Er det fordi, de har skrald gear? Lige nu? Ja. Jeg står bare og dræber dem hele tiden. Bare hen og tage dem. Nej, jeg er jo skrald. Jeg skulle lige til selv at hoppe ud over bare ved... Bare hen og tage dem. Fuck, de har jo bare bygget det vildeste fort. Okay, indtil videre løb jeg lige forbi dem. Nej, jeg rammer ikke en skid. Fuck, hvor er det her lort. Nej, okay. Ja, tak for skubbet. hjælp. Det har jeg ikke. Det går fint. Det går helt fint. Kom nu, jeg skal skynde mig at have de her 10 guldmænd. Sådan. Fucking gå ud over, fucking bøsser, gå ud over, gå fucking ud over. Så, jeg tror jeg har dem. Godt. Bare stå og kæmpe mod dem, hvis der er Frederik. Jeg er bare røv, så det er sådan lidt en Frederik, kan du ikke bare stå og kæmpe med dem? Nej, det er løgn, det der. Gæt hvad jeg kommer til at købe. Hvad kommer du til at købe? Iron pickaxes. Nej. Markus? Ja? Get boomed. Sådan. Jeg kommer hen og flækker dem. Hvorfor kan du tage æggene ud, og jeg kan dræbe? Fordi jeg havde total gear, jeg er totalt gearet op, de kan ikke skade mig en skid. Der er 2 fra orange tilbage. Flygter de? Den ene han flygter over til rød. Ham er jeg på vej over for at tage nu. Han kommer tilbage, han er... Okay, ja, han er død! Der er en tilbage. Hvor er han? Han er her. Nej, vent, det er fra vores eget hold, det er dig. Jeg aner ikke, hvor den sidste mand er. Han kan være overalt. Markus, jeg tror faktisk, at vi vinder den her. Han tror jeg også. Der! Hvor er han? På vej mod midten. Fra hvad for en ø? Oppe i toppen fra grøn. Han er helt oppe i toppen af det store træ inde i midten. Vi har vundet den her, det er fucking overpowered, men jeg sidder helt rystet, fordi jeg aldrig nogensinde har vundet sådan et spil her før. Har du ikke? Nej, har du? Ja, det er 6. gang jeg vinder, hvis jeg vinder nu. Kovac og Saki, de vinder bare like hver gang. Hvad? Vi har så også fået et godt team, der virkelig... Ja, der kan finde ud af noget. Ja, der er mange andre, de tænker kun på sig selv, bare giver op, og så går de bare ind og tror, at de bare kan uden team. Er han helt oppe i toppen? Det burde han være. Nej, han er over på vores ø. Det er lige meget, Nej, vent, det er ikke ham. Det var en fra vores eget hold. Vores eget hold, de har rimelig godt styr på... Hvor er han? Er det ham dernede? Nej, det er mig. Bagved dig, de kommer bagved dig, tror jeg. Det er vores egen mand. Hallo, jeg har fundet ham. Hvor er han? Han løber henne på grøn. På grøn? Ja. Ja, jeg kan godt se ham. Kan jeg ikke få noget mad af dig? Jo, her, jeg har kun én bøf, men du må godt få den. Tak. Må jeg få dit våben også her, så kan du få min stenpickaxe. Jamen, jeg går over, jeg flækker ham, jeg fucking flækker ham. Ja. Han skal bare flækkes, det er fucking flæk, mand. Her, tager du, eller hvad? Må jeg så få pickaxe? Nej, må jeg få din økse så? Jamen, jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan flække ham, ellers så... Det skal sgu nok. Jeg tror ikke, jeg så lige forkert, det var ikke dig. Hvor er han henne? Er han stadigvæk på grøn?
Ja, det tror jeg, det burde han. Går du over og dækker vores æg, så går jeg op og nakker bøssen. Han står op på en diamond generator. Jamen, vi fik et dæk, hvis ikke vi har Nej, vi vinder alligevel, så det er sgu lige meget. Jeg har ham, hvis han laver et eller andet og Ja. flip. Ellers tager du ham bare. Yes. Jeg kaster øksen ned til dig, hvis han lige pludselig hopper ned eller sådan et eller andet bøs. Det er meget. Ej, han er blokket af i den fucking bøsse. Han er fucking fanget. Jamen, han har kun spadet sig selv inden af det der jo. Ja, vi har vundet. GG. Fucking vildt, mand. GG. Fuck, det er easy. Ja, det er easy. Det her fucking easy win. Vi ses i den næste video. Bye bye.